går lidt for langsomt, synes jeg. Nu sker der noget lige om lidt. Hvad siger Nu begynder det at trække, nu trækker det væsken ud af sukkeren. Så vil ske der. Sort skummasse. Det kan vulkan på. Nej, men ikke sådan noget. Bum. Vi kommer herover. Godt at se. Hvor er det far for det blå over? Henning springer. Ikke så meget. Han springer ikke. Det håber jeg, det plejer den ikke at gøre, så det håber jeg ikke, den gør i dag. Det var der karamel. Er det varmt? Nej, det behøver ikke holde op med det, det ser ikke noget. Den bliver suge op, det der. Er det varmt? Den er rimelig varm, den der. Den er rimelig varm. Hvad hvis man ikke noget? Det hele. Ikke noget. Der skal ikke noget af det. Det dufter godt. Kan vist roligt sige, det I stopper. går der fik vi lavet